Jeg er kommet her i dag for at fortælle min historie, som er hammerpersonlig. Første gang min far han slår mig, da jeg er 10 måneder gammel. Mine forældre, da de kom til Danmark, der tog de borgerkrigen med hjem. Min mors familie, de siger, bonjour, bonsoir, ça va bien. Og min fars familie, min far han blev mere og mere voldelig for hver dag. Han begyndte at teste min mor, han begyndte at teste mig og min søstre. Og jeg har også set min far stå og gennemtaske os, og så efterfølgende sidde på sofaen og grave fuldstændig frustreret over, hvad det er, han har gjort. Fordi han har ikke vidst, hvad det var, han gjorde. Alt det her fucked up pis, der sker hjemme i vores hjem, det gør, at jeg får rigtig svært ved at koncentrere mig. Jeg begyndte at tæske mine søstre på samme vilkår, som min far han tæskede dem. Fordi lige snart jeg var derhjemme, så havde jeg ansvar. Fordi jeg var den eneste dreng, så er det dig, der har 100% ansvaret, når far ikke er hjemme. Jeg blev en vred lille fyr, der bare gik rundt og sagde, fuck hele verden. Jeg var totalt i identitetskrise, og det gjorde også bare, at jeg fik sådan et forsvar på. Fordi Jamil, den rigtige Jamil, han var sgu en sød lille fyr, der var mega genert. Men den her facade, jeg har fået skabt, det blev bare sådan en, folk de skulle kigge på mig og kigge på mig forkert, så hvad fanden glor du på, har du et problem? Og du kan bare komme din fucking pakker, hvad siger du din fucking fisker? Og så får vi på hinanden. Jamil, du har 2 valg i det her liv, og det er fucking vigtigt, du hører efter nu. Det ene det er, lad være med at tage din skole seriøst, lad være med at få dig en uddannelse, fortsæt i det kriminelle miljø. Og så siger han nummer 2, det er, at du kan tage din skole seriøst, få dig en uddannelse, du behøver ikke at være høj, men få dig en uddannelse. Og når du kommer på arbejdsmarkedet, så knokler røven ud af bukserne. Jeg starter i FDB, jeg er fucking hårdt i starten og kommer til 37 timers arbejdsuge. Men da jeg så fandt ud af, at det her, det kunne man godt gøre på en sjov måde, nemlig tage ja-hatten på, komme med åbne arme og bare være fucking frisk. Så det gjorde, jeg vendte om den der sure, fuck hele verden, til den der friske Jamil, der bare var klar og tog imod kunderne, sagde hej, glædelig jul, god dag, whatever. Og den dag, der fik jeg sådan et billede af, at det er kraftedeme ligegyldigt, hvad man er uddannet. Det handler om at ville det nok, og det handler om at vise, at man vil det nok. Tusind tak, fordi I lyttede, og have en fantastisk dag. Tak. Eleverne skal få det ud af det, at de kan spejle sig lidt og sige, wow, jeg kan også sætte mig nogle mål i livet. Jeg har også nogle dårlige odds med mig, men det skal ikke forhindre mig i at nå at blive en succes i livet. Jeg kan godt anbefale det her foredrag til andre. Det kan jeg helt sikkert. Jeg tror, det vil kunne hjælpe rigtig mange unge, der ikke tror på sig selv eller ikke har nok selvtillid. Så tror jeg virkelig, det vil kunne hjælpe efter alt det, han har fortalt.